Mundtlig rapport om substitution i heptan. Formålet med dette forsøg er at undersøge heptans fysiske egenskaber samt substitution i heptan. Disse to stoffer, brunt vand Br2 og heptan C7H16, de blandes ikke, da de har forskellig polaritet. Heptan er upolær, og brunt vand er polær. Det er det samme, hvis man prøver at hælde vand og olie ned i en skål, så kan man se, at molekylerne ikke binder sig sammen. Som der er vist på billedet, er der 4 forskellige stoffer: sprit, benzin, vand og olie. Der har vi vand og sprit til at være polært, og benzin og olie til at være upolært. Og da molekylerne ikke kan binde med hinanden og frastøder hinanden, vil det så sige, at der bliver skabt 4 lag. Men hvis man så ryster denne blanding, så bliver sprit og vand blandet, og benzin og olie blandet, så der kun er 2 lag. Og hvorfor ligger brunvandet nederst? Det har noget med densitet at gøre og polaritet. Den upolære del er øverst, fordi den er organisk og har den laveste densitet, og den polære del er nederst, fordi den har den højeste densitet. Og det er altså brunvandet, der har den højeste densitet. Nu skal man så ryste reagensglasset omhyggeligt. Og derefter så bliver der spurgt, hvilken fase opløses brun Br2 så bedst i, og hvorfor. Brun opløses bedst under lys, som regel sollys, da lyset bryder bindingerne mellem brunatomerne, således at de kan bindes med heptan. Og dette medfører så også farveskift. Det bliver så gjort under en overhead projektor i cirka 3 minutter, hvor man ryster glasset en gang imellem. Og med det så får man en væske, der ser sådan her ud i forhold til før, hvor den var lidt mere grumset og lidt kraftigere i farven. Det vil så sige, at den er skiftet fra en orange farve til en lettere uklar farveløs væske. Og det betyder så, at bindingerne, der gjorde, at væsken var farvet, er blevet brudt op af projektorens lys. Nu skal vi anføre en reaktionsligning mellem heptan og dibrom. Her har vi heptan, og her har vi dibrom. Disse to stoffer blandes sammen, hvor der også er lys til stede. Det medfører, at der kommer C7H15Br ud, også kendt som bromheptan, og så plus HBr. Og HBr, det er hydrogenbromid, men i dette tilfælde er det hydrogenbromidsyre, da det er en AQ-opløsning, altså en vandlig opløsning. Nu skal man så med en pipette adskille heptanfasen og vandfasen i 2 reagensglas. Og vandfasen, den ligger så nederst, hvor vi så suger den op med en plastikpipette. Et par dråber af vandfasen anbringes på et indikatorpapir. Det kan man gøre ved hjælp af en pipette eller en lille glasspækel, hvor man derefter aflæser pH-værdien. Og vi aflæser pH-værdien til 1, det vil så sige, at vi har med en stærk syre at gøre. Og vand har fået syre-base-egenskaber, fordi der er dannet stoffet hydrogenbromidsyre, også kendt som HBr. Og når hydrogenbromid HBr, altså gasform, opløses i vand, dannes hydrogenbromidsyre HBrAQ. Det kan man så sige, at der er skiftet tilstandsform. Og hydrogenbromidsyre er en stærk syre og reagerer derfor fuldstændigt med vand, hvor vi så får ligningen HBr, altså hydrogenbromidsyre plus vand, det giver oxonium plus bromid, eller brom. Nu skal der så tilsættes nogle dråber 0,1 molær sølvnitratopløsning på vandlig form til resten af vandfasen, hvor man så bliver spurgt om, hvad man observerer og hvad man kan udlede af det, hvor man samtidig bruger punkt 5, som vi havde lige før, og reaktionsskema 1, hvor man derefter skriver en fældningsreaktion. Reaktionsskema 1 lyder HBr, altså hydrogenbromidsyre plus vand, det giver H3O plus brom, der skulle ikke have stået 2. Det giver en kraftig hvid væske, altså vi observerer, at væsken skifter farve fra at være farveløs, som man så på billedet før, til at være en mælkefarvet væske, meget kraftig. Man kan faktisk, hvis man lader væsken stå, se, at der bliver dannet
bundfald, hvor at man har AgBr, altså sølvbromid i bunden, altså bundfaldet, og væsken, der ligger ovenpå, er HNO3, bedre kendt som salpetersyre. Fældningsreaktionen ser ud som, at vi har sølv, som er positiv, og nitrat, som er negativ. Dette giver så bare en neutral ladning, plus hydrogenbromidsyre, hvor hydrogen har en positiv ladning, og brom har en negativ ladning. Dette giver en neutral ladning, som på højre side af pilen også giver to neutrale ladninger, hvor vi har sølvbromid og salpetersyre. Heptanfasen. Ja. Hvilken farve har opløsning efter tilsætning af phenolphthalein? Altså, vi har en opløsning på ca. 1 ml 0,001 molær natriumhydroxidopløsning, som anbringes i et reagensglas, hvor der tilsættes 1-2 dråber phenolphthalein. Efter man har gjort sådan, kan man se, at farven den er blevet en kraftig pink, i stedet for den der lidt grumsede farve. Nu skal man så tømme reagensglasset med heptanfasen, ned i reagensglasset med natriumhydroxid, og reagensglasset med prop rystes i et par minutter, hvor der så gerne skal ske en ændring i farve. Derefter adskiller man heptan- og vandfasen ved hjælp af plastikpipette. Til vandfasen tilsættes nogle dråber sølvnitratopløsning, AgNO3, på vandform. Eftersom at vi har tilsat 5 dråber sølvnitrat, har vi fået en meget grumset, ufarvet væske. Den er lidt ligesom den der mælkehvide, men lidt mere klar i det. Vi har desværre ikke nogen billeder, men så bliver man også spurgt, hvad man iagttager, og så skal man forklare, hvad der er sket. Reaktionsskemaet, hvor man bruger resultater fra punkt 7, samt OH- har reageret med de stoffer, som dannes i punkt 5. Og punkt 5 var den der lange en, hvor man fik bromheptan ud af det. Ja, som sagt, altså grumset farve, ufarvet væske, og så har vi reaktionen fra spørgsmål 5, eller punkt 5, hvor vi havde heptan plus brom, eller hydrogenbrom, og så hvor vi tilsatte lys, som blev til bromheptan og hydrogenbromid syre. Derefter så har man den der OH- gruppe, som man tilsætter til bromheptan væsken. Det giver så en plus OH- gruppen, hvor man så får C7H15OH plus Br- og C7H15OH er bedre kendt som heptan 1OL plus, som vi havde før, Br- som bedre er kendt som, eller som er kendt som brom. Eftersom at vi har lavet dette forsøg færdigt, så har vi valgt at konkludere, at vi skulle substituere på heptan, og heptan og dibrom blev blandet ved hjælp af stærkt lys. Kunne der så ske en substitution, så man konkluderer, at når man tilsætter lys til en blanding, så sker der en substitution i den anden ende. Altså med andre ord, vi fik påvist, at heptan kunne indgå i en substitutionsreaktion under de rigtige forhold, lys. Denne reaktion fik vi fremtvunget ved brug af stærkt lys under overheadprojektoren, dibrom og natriumhydroxid.